Jeg hedder Nana, og jeg arbejder som aktør i Levende Museum i Den Gamle By i Aarhus. Jeg elsker at bevæge mig rundt i de her omgivelser i Den Gamle By. Der er smukt over det hele, og man får virkelig alle muligheder for at kunne leve sig ind i, hvordan det har været i gamle dage. Lige i øjeblikket, der er vi i 1974 i en børnehave. Når jeg er herinde i 1974 i børnehaven, så går det som regel ud på at få børn til at tegne eller lave badges, og sådan på en anden måde få indblik i, hvordan det var i 1974, dengang mor og far var børn. Så jeg har ikke lige så meget rolle, som jeg for eksempel ville være i andre tidsalder i Den Gamle By. Her der handler det mere om formidling, og på at høre andre menneskers historier om 1974. Nu læser jeg jo engelsk og psykologi, så man kan sige, at min faglighed kan jeg mest bruge der, hvor det handler om formidling. Men faktisk så kan man bruge det hele og alle aspekterne af det, for det handler om at omgås mennesker. Og det får man brug for, uanset hvilket job man kommer ud i bagefter.